du til reception i dag hos en af dine tidlige ansatte. Var det dig, der antog Bisgaard dengang? Nej, det var min forgænger, Johannes Hansen, der antog ham. Men jeg overtog Jørgen i 1975, da vi åbnede Kvickly her. Og godt for det, for det var en usandsynlig dygtig medarbejder, jeg fik med i købet der. Det har jeg været glad for i rigtig mange år. Vi fik jo lov at fik 18 år sammen. Jeg var her i 18 år, inden jeg gik på pension. Og Jørgen, han var her hele tiden. Så det var en kæmpe støtte for mig. Han er her så nu den dag i dag. Undskyld. Han er her i dag, men hvor længe bliver han? Ja, hvor længe Jørgen bliver her? Jamen, han holder jo nu og for at gå over i efterlønnernes rækker. Skulle man ikke tro, når man ser ham. Han er jo en usandsynlig flot fyr og holder sig vældig godt. Når man tænker på det slæv, han har haft. Ja, jamen, han har virket som en rigtig rar dreng. Jeg kender ham jo fra fodbolden, hvor han dengang aktiv fodboldspiller hjalp rigtig meget i klubben. Jørgen har altid været utrolig positiv. Når der var noget her i firmaet, vi skulle have orden, der ikke lige netop havde med den daglige at gøre. Han var altid den, der trådte til, når der skulle arrangeres fest og den årlige brugsbal ude i hallen, som vi holdt i en årrække. Jamen, Jørgen har primus motor, alt det der. Skulle der pyntes til jul, jamen, så tog han en chance med, selvom det ikke var hans gebet til hverdag. Vi behøvede næsten ikke engang at sige det til ham. Så det er ligesom, det viner noget om den indstilling, der ligger til grund for hans. Han er jo vældig over alt, hvor han kommer. Jeg tror ikke, der er ret mange, der har noget at sige Jørgen på. Det tvivler jeg på. Nej, men han har altid været smilende og venlig. Altid fuldstændig ens. Positiv og loyal. Men alligevel, han har jo sin mening og små, og det synes jeg er godt. Altså, hvis der er noget, så siger Jørgen fra. Og det må man jo respektere, og det har jeg altid gjort. Fordi jeg ved, altså, når det er, han siger fra, så er der grund til det. Og du har så haft mange gode år sammen med ham? Ja, jeg havde jo 18 gode år, godt og vel. Jeg begyndte jo inden forretningen overhovedet var bygget, med at være til byggemøde og tale med håndværk og alt sådan noget. Og så var det, vi åbnede 1. maj 75. Og jeg var så til udgangen af 92. Så jeg sagde godt og vel 18 år. Ja, du får tak for det, du vil være med her. Jamen, tak for det, du måtte være med. Tak. Ja, nu kan vi jo sige tillykke med dagen. Jeg har lige spurgt din tidligere chef, Højris, om du fortsat her. Jeg sagde, at det troede han ikke. Han troede, du kiggede på efterløb. Ja, det er jo også det, der er mening med det, selvfølgelig. Jeg er lige blevet 62, så det er jo det, der er mening med, at jeg stopper i dag, det er at gå på efterløb. Så det der med at komme tilbage og arbejde her, nej, det tror jeg ikke på. Ej, du kan... har godt nok snakket om det havemarked, som vi plejer at have her eneste maj måned, at... Prøv ikke at mærke, vi måske nok lige skulle køre det til næste år igen, men nu må vi så se, hvad han vil give af kroner og øre. Det var lige det. Det var måske det, der kunne åbne nye muligheder for dig. Det ved man aldrig. Det ved man aldrig, nej. Det kunne jo blive som freelance blomsterhandler, eller hvad kunne det blive til? Det kunne måske godt, det kunne måske godt ske, at der kunne blive et eller andet der. Det ved man aldrig. Det vil tiden jo vise. Altså. Ja, vi talte jo lidt med Højrig, som det er jo efterhånden mange år siden, du tiltrådte dit embede som medarbejder i dengang Milfart Brugs. Ja, det startede jo allerede i 1963. Så har jeg så været erfaret som soldat og i en anden periode, sådan sammenlagt 2,5 år. Men alt i alt har jeg så været her. Altså totalt i 44 år sammenlagt, lige godt og vel. Så jo, det er mange år, og der er sket en utrolig masse omvældning fra, vi flyttede hen fra den gamle brug, som vi siger, det er hen, hvor EA-center er nu. Og der åbner nye restauranter sin af i morgen, ikke? Og ja, til vi startede her i 1975, og så, som det egentlig er gået i årenes løb, allerede 5 år efter vi startede her, lavede vi vores berømte nedkødte grøntafdeling deroppe, som vi jo har været landskendt for og stolt af i mange år. Og så til vi har det, som vi har nu, som vi lige har lavet om igen. Så jo, der sker noget hele tiden, men det kræver det jo også inden for den branche her, man hele tiden er med på moden og har det sidste nye inventar og simpelthen er med hele tiden. Skridt foran hele tiden, og så skal man jo være konkurrencedygtig på priserne. Ja, det skal man, både på kvalitet og priserne. Det er jo ikke noget, man sælger noget billigt, hvis kvaliteten så er der efter. Det mener jeg ikke, man skal. Man skal stadigvæk sælge billigt. Altså købe de bedst mulige varer til de bedst billige priser, så kunderne får glæde af det også.
Og det forsøger vi at gøre her. Du har jo været indkøber til grøntafdelingen i mange år. Der har jeg også været ude nogle gange med nogle fantastisk gode tilbud. Ja, det er korrekt, ja. Det er jo samtidig nødvendigt, at man skal sænke prisen lidt mere for at trække folk ind. Og der er mange af de tilbud, som vi har haft i årenes løb, og som vi stadigvæk har, som vi overhovedet ikke tjener nogen penge på. Sådan er det jo blevet i vores moderne samfund, at man faktisk mange gange skal forære varerne væk for at følge med konkurrencen og trække kunderne ind. Og det er jo, hvad skal man sige, et dårligt købmandskab. Det er jo i hvert fald ikke det, jeg lærte, da jeg stod i det her senestid. Ja, Midtbyen, Milfra, det er jo kendt som en hyggelig handelsby. Og det ærligt talt, så har man jo faktisk kun lige Kvickly midt i byen, ikke? Det er jo den, der er supermarked, den store købmand, ikke? Det er korrekt, altså. Midtfra Brugsforeningen har jo altid været en af landets bedste brugsforeninger. Vi har jo altid forstået her, med de, både med Ole, vores direktører, og de to foregående direktører, som jeg har været under. De har altid forstået at kunne tilpasse omkostninger og lønninger, altså det hele, så det har kunne give lidt overskud, så vi har kunne få det, som vi har i dag. Og det har ikke mindst det stadig, jeg startede jo allerede ved Uddeler Hansen i gamle dage, som var med til at skrave nogle penge sammen, så vi kunne bygge Kvickly i 1975, og til Ole i dag, så ja. Ja, det er jo som sagt nogle år siden, da du, jeg kan huske, at du startede ned i Brugsen. Ja. Gik der som også en ivrig fodboldspiller, en ivrig altid til hjælp, når vi skulle lave noget, hvad enten det var det til det ene eller andet. Jamen, jeg har altid godt kunne lide at give en hånd med, det kan jeg stadigvæk, og har været med i firmasporten inden for firmafodbold i sit udvalg i mange år, og jeg sidder i bestyrelsen her i Midtfra Brugsforeningen i mange år også, og jeg var med til, det var ikke mig, der startede Tour de Vestfyn, det var Bent Albersen, tidligere arbejdskollega, men har været med lige fra starten og stod her udenfor og var med til at sælge øl og pølser, når de kom hjem og mærke det hele af, og jo, altså, jeg har da prøvet nogle ting i årens løb. Du kan mærke livet på bagdelen, og nu vil du ned og sætte på den. Ja, så altså, jeg kan godt mærke, at kroppen den ikke er, hvad den har været. Det er den ikke. Det er jo alligevel mange tons, man har knoklet ind i årenes løb. Ja, nu skal du heller ikke spille førsteholdsfodbold mere. Nej, det har jeg så heller aldrig gjort. Jeg har været mere på sekundeplan og firmafodbold og så. Jamen, det har jeg også haft det fint med. Jamen, tillykke med dagen. Jo, tak. Det ønsker vi dig. Jo, tak. Og god fremtid. Jo, tak skal du have.